Lige nu er der fuld gang i projekter, der skal pumpe millioner af tons superkritisk CO2 ned under beboede områder og beskyttet natur flere steder i landet. Du skal vide, at i begyndelsen ankommer den komprimerede CO2 i store tankbiler til vores byer. Mange store tankbiler. Senere bygges pipelines, og så pumpes det direkte fra hele Europa herop. Vidste du, at der er planer om at indgå aftaler om at modtage mere end 8 millioner tons CO2 om året fra andre EU-lande, som skal pumpes ind under vores boliger og under beskyttet natur, for at aktørerne kan nå deres profitmål? Har du tænkt på, at det bliver i fuld skala lige fra begyndelsen, uden prøvefase, uden at nogen reelt ved, hvilke konsekvenser det har? Tror du, at det er et klimatiltag? Det er det desværre ikke. Det er rå business med milliarder i spil. Det er ikke for ingenting, at Kalundborg Kommune har kaldt det et guldæg. Synes du, det er rimeligt, at vi, befolkningen, skal bære omkostningen og risikoen for jordforskydninger, udslip, uheld under transporten osv. gennem generationer? For der går flere tusind år, før det er helt uskadeligt, og aktørerne har kun ansvaret i 20 år. Det ligner endnu en klimaskandale, et generationstyveri. Du tror, det er løgn, men partierne, der kalder sig røde og eller grønne, har alle stemt for en aftale, der begrænser klageretten, når det gælder klager vedrørende CCS-projekter. Også på andre måder rulles den røde løber ud for CCS-aktørerne, herunder olieindustrien, som så kan greenwashe deres udledninger. Bliv klogere. Gå ind på Miljøforeningens hjemmeside eller skriv til Miljøforeningen og bed om vores materiale.